Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, man kan se mit smukke ansigt igen. Jeg er så smuk. Nå, i dag skal I med limesmagning. Så, lad os bare begynde nu. Lad mig se. Nej, men jeg viser lige, hvad vi har. Hvidløgs dressing, Heinz tomat, ketchup, sådan der, sukker, der er lige skridt, kakao, okay, der er ikke noget, jeg kan bare lige tage pille ved mikrofonen, hvis det kommer til at larme lidt bare. Det er sukker, jeg har blødt på lige nu. Det kan jeg godt se på siden. Ramme min mikrofon. Ja. Er I klar? 3, 2, 1. Jeg tror, det smagte videre. Det gjorde jeg så ikke. Nå. Nu tager vi noget Nesquik. Hvad er det? Nå, ikke nu. Der var nogle æbler. Advarsel. Klamt indenfor, tror jeg. Det smager meget bedre med mælken. Ja. Nå. Funny. Jeg prøver at spise det. Nu skal du lige ketchupen. Det ser ikke, der er lidt ketchup på her. Det er farligt, det her. Hej, det er farligt. Man kan ikke nyde det der. Hvis man kan nyde ren ketchup, så meget gerne slå det i chatten. Det lugter for løg. Skidt mit liv. Og hvis I kan se min Fortnite livestream her tidligere fra i dag, så må jeg meget gerne komme og tjekke den. Skidt min hals. Nå, men tusind tak, fordi I gad at se med. Det ville betyde rigtig meget for mig, hvis du gad at like og subscribe. Bum, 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 bum. Nå, men det var det for i dag. Og I må meget gerne skrive i kommentaren, om jeg skal lave næste video, om jeg skal lave en gaming-video, eller om jeg skal lave sådan en video her.
Eller bare en anden navn. Det kunne være, at jeg kunne. Mig, der prøver på at lave slim, det... Der er nogen, som prøvede det før. Jeg tror, jeg prøver at røre en slim før, og det er ikke andet. Nå, men det var simpelthen det. Tusind tak, for at I gad sig med. Hej, hej!